Jeg hedder Steffen Norborg, og jeg tager HF Must på VUC. Så jeg tænkte, jeg vil gerne have noget med musik. Jeg vil også gerne blive lidt klog på de andre fag, fordi jeg har ikke andet end folkeskole. Og jeg kunne godt mærke sådan stavning og engelsk og matematik, at det begyndte lige så stille at blive værre og værre. Og så, jeg tror egentlig bare, at jeg googlede musik og fag. Og så poppede HF Must op. Så det virkede som en gyldne mellemvej, hvor at jeg kunne få noget ro, for at ikke at skulle stå og stress med, at kan jeg komme ud og spille i dag, kan jeg tjene nogle penge, og jeg kunne blive klogere, jeg kunne få noget socialt liv, men samtidig så kunne jeg få lov til at dyrke musikken fuldt ud. Fordi vi har jo de her solotimer, og vi har musik på VUC også, så man får en hel masse musik, samtidig med at man får en almen HF, og det virkede bare rigtig, rigtigt for mig. Så når jeg er heroppe på Nordkraft, så er det legepladser, det er ikke mangel på struktur, men strukturen er meget flydende. Herovre er det meget frit, og på HF'en, der er det ganske almindelig skole. Jamen, min største drøm, det ville da være at være i et band, hvor jeg skriver min egen musik, og alle mine venner er med, og at jeg kan betale dem for at spille fed musik, fordi det er mig, der har skrevet det, så det er skide fedt. Og ellers, hvis det ikke lige er rock'n'roll, der kommer til at gå på, så være noget kapelmester eller være korleder. Jeg vil også rigtig gerne arbejde inden for musicalen. Så at have hænderne helt nede i musik, både inden for dans og som sagt inden for musical, men også for at kunne instruere andre og forhåbentlig være med til at være et led i, at noget bliver større og bedre. Thank you.